Jamen altså, jeg synes, byen og øen, det klinger meget godt for det første. Det er klart, den spiller på mange ting. Den spiller måske også på det berømte udsagn, eller det er faktisk en strofe fra et digt om, at intet menneske er en ø. Det er vi måske heller ikke til at begynde med, men nogle af os ender måske som en ø, ensom eller isoleret. Men byen symboliserer i en eller anden forstand også ungdommen, mulighedernes verden. Håb, drømme, ambitioner. Det byen er også der, hvor man går ud og morer sig og drikker sig for sans og samling og ja, møde en masse andre mennesker og så videre. Så byen er i en eller anden forstand ungdommen, håbet, mulighederne, mens øen måske er det, som ligger for enden af den lange storby boulevard. Jeg gerne vil fortælle en stor historie, som straks over tid og rum, som ikke bare foregik ind omkring Rådhuspladsen i København eller i Danmark for den sags skyld, men som går ud over Danmarks grænser. Verden er stor, og vi lever i en meget globaliseret, og det vi altid gjort faktisk, men nu er den blevet mere systematiseret. Vi lever i en sådan meget, hvad skal man sige, også transparent verden, hvor man kan være mange steder på en gang, også på grund af nettet og så videre. Men altså først og fremmest, så vil jeg gerne fortælle historien om fem venner, som gik i gymnasiet sammen, og hvordan det egentlig gik dem. Man kan sammenligne det lidt med, at måske at have taget sådan nogle terninger ind i et raflebær, og så raflet det, og så kylet det ned på den sådan lidt halvfittede bardisk, og så set, hvordan endte de her forskellige skæbner. Det var ikke noget, jeg selv vidste jo, hvordan det ville gå, da jeg gik i gang, men altså et eller andet med at tage nogle skæbner og ryste dem, smide dem ud i verden, se, hvordan det går dem. Og nogle går det bedre end andre. Nu her med de her fem personer, jeg ved jo ikke, hvordan, altså, jeg vil sige, jeg ved måske lidt, hvor jeg skal have dem hen, hvordan det i en eller anden forstand skal ende alt det her, men jeg ved ikke, hvordan jeg får dem derhen. Og det er også det, der gør det spændende for mig i forbindelse med selve skriveprocessen, som på den ene side er forbandet hårdt, men også fedt, fordi der sker uventede ting hele tiden, og fantasien kommer ind fra højre og venstre og spiller dig et pus, når du mindst venter det. Så det er jo også sådan en, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, en kontrolleret offensiv i en eller anden forstand, fordi hvor bevidst man er omkring sine personer og hvad de gør og hvor de skal hen, så vil der altid komme altså et eller andet ind. En uventet situation, en replik, som en af dem lige pludselig siger. Jamen, jeg håber selvfølgelig altid, at folk de læser bogen færdig og ikke falder i søvn på side 48. Og det vil være synd, fordi på side 49 sker der noget rigtig spændende. Men nej, altså, jeg håber altid, at jeg kan bevæge folk lidt i dobbelt forstand. Altså, de må godt blive sådan lidt emotionelt bevæget undervejs af det, der nu sker, for der sker mange sørgelige, men også smukke ting og voldsomme ting. Men også i en eller anden forstand bevæge dem, hvis man kan rykke læseren bare 2 millimeter. Det er, hvad kunst i sidste ende handler om. Det er i en eller anden forstand, det handler ikke om jordskæl eller saltomortaler, tror jeg. Dertil er vi efterhånden blevet for at placere det, men hvis man kan bare lige, sådan har det selv, hvis jeg har læst en rigtig god roman eller set en god film, men man lige tænker over det bagefter og måske ser sig selv udefra i en eller anden forstand, eller er blevet rykket bare lidt